Hej, jeg hedder Louise. Jeg har taget et papir, hvor der står, at jeg vælger lyset, og det er helt ude i mit køkken. Jeg hedder Dennis. Jeg er præst i Open Gate Fellowship, en frikirke. Og jeg har taget min studie med lyset. Hvor var det? Den sidste, der var med lyset. Og den her, det er jo et smukt lys her, hvor den lysende stjerne, der pegede på, hvor Jesus han var. Og jeg har taget et lille blad med, som jeg fandt i går eftermiddags på vej op ad trapperne. Der lå det lige foran mig, så tænkte jeg, fordi jeg har gået og tænkt, hvad pokker skal jeg tage med? Fordi jeg har lidt sådan et motto, der hedder, jeg vil sætte så få fodspor på jorden som overhovedet muligt, fysisk. Så jeg fandt det her lille blad, og det var et hjerte, så fandt jeg et til i dag. Men det gik altså et stykker i lommen. Og den ville jeg lægge, fordi det var foreningen. Så har jeg nogle intuitive evner, jeg bruger. Og jeg hjælper der, hvor jeg kan. Det er det, jeg gør. Og så har jeg indimellem, jeg hopper over som elektriker. Så det er der, vi har mødt hinanden. Ja, ja. Altså, jeg har ikke læst hele mailen, så jeg var helt klar, at jeg skulle noget med. Men jeg har haft en tekst kørende i hovedet, hvor de pumper mig lidt op fra. Og det vi siger, gør hvad du vil, det skal være hele loven. Og hvad menes der med det? Jamen, det er faktisk et citat fra Oldegypten. Og det, hvad er loven? Det er det, man skrev i dødebogen. Og det handler om, at hvis vi gør det inden for vores hjerte, som vi føler er det rigtige, så flytter vi os ud af nogle betragtninger om jantelov og hvad vores begrænsninger ligger i, for det, så gør vi det, der er autentisk for os. Så hvis vi gør det, der er autentisk for os, der vil det være hele loven. Og det er mit billede. Det er 6 små paradoksale kommunikationstips, vi vil dele med jer, som siger det modsatte af, hvad man normalt hører, når man skal trænge igennem på den flotte retoriske måde. Så det er alle sammen tips, der handler om ikke at trænge igennem nogen som helst steder på en smart retorisk måde, men gør noget andet. Noget meget holistisk. The whole creation is communicating. You know, communicate, right? To commune with something means to experience it. You can commune with a tree. You can commune with the night sky. You can commune with the water in a river. You can experience it as it is. Communication is when you experience another soul as it is. You know, you can communicate with birds, you can communicate with animals, you can communicate with trees, and you can communicate with people, but it's harder. Why is it harder to communicate with people? Why is it harder to communicate with people? It's harder to communicate with people because everybody carries with them their frame of reference. And when you look at the world, you look at it through your frame of reference. Han er jo ikke den der traditionelle, altså, der ved, hvor han står og går og siger, han gør ting med skægget og alt muligt, men han siger bare nogle fantastiske ting og snakker om kommunikation på den måde, som vi tænker, kommunikation er nemlig at connecte. Vi er rigtig inspireret af den måde, som de organiserer deres møder på, den måde, de kommunikerer på. Det er jo altså, hvis der skulle være nogen, der ikke har hørt om det, de her mennesker, der blandt andet Occupy Wall Street, og som er inspireret af hele foråret i og som har bredt sig til rigtig mange lande, og som i øvrigt også bor rundt i deres og vi har deltaget i en stor del af deres møder, og lavet os inspireret af den måde, som de organiserer møder på. Det er fuldstændig fantastisk, at man kan komme mennesker fra alle mulige steder med alle mulige forskellige holdninger, og er utilfreds med, hvordan verden er bygget op, og så holde møder, der fungerer bedre end de møder, vi holdt dengang, vi var ansat i med. Det er jeg altså meget fascineret af. Og det er fordi, de har en fantastisk økonomi.
og vent. Lyt og vent. Lyt og vent. Vent lidt længere, end du plejer. Vent lidt længere, end du plejer. Vent lidt længere, end du plejer. Ofte har din samtalepartner mere på hjertet og er interesseret i at fortælle, hvis du er interesseret i at høre. Ofte har din samtalepartner mere på hjertet og er interesseret i at fortælle, hvis du er interesseret i at lytte. Så er din samtalepartner interesseret. Vi tager den igen i en kortere udgave. Sorry. Ofte har din samtalepartner mere på hjertet. Ofte har din samtalepartner mere på hjertet. Ofte har din samtalepartner mere på hjertet. Og er interesseret i at fortælle. Og er interesseret i at fortælle. Og er interesseret i at fortælle. Hvis du er interesseret i at høre. Hvis du er interesseret i at høre. Hvis du er interesseret i at høre. Hvis du venter lidt ekstra tid. Hvis du venter lidt ekstra tid. Hvis du venter lidt ekstra tid. Med at kommentere. Med at kommentere. Med at kommentere. Får du mulighed for at høre noget. Får du mulighed for at høre noget. Får du mulighed for at høre noget. Der er vigtigt for din samtalepartner. Der er vigtigt for din samtalepartner. Der er vigtigt for din samtalepartner. Og bedre endnu. Og bedre endnu. Og bedre endnu. Din samtalepartner. Din samtalepartner. Din samtalepartner. Vil synes, du er god at kommunikere med. Hvis synes, du er god at kommunikere med. Hvis synes, du er god at kommunikere med. Og vil måske blive interesseret i at høre. Og vil måske blive interesseret i at høre. Og vil måske blive interesseret i at høre. Hvad du synes om tingene. Hvad du synes om tingene. Hvad du synes om tingene. Tak skal du have. Tak skal du have. Det er sådan, at Occupy-bevægelsen også har indført en fuldstændig anden fænomenal ting, og en meget god ting at få med på kameraet. Det er nemlig sådan, at hvis man kunne lide det råd, man lige hørte, når man holder sådan en blod, hvis man hørte noget, man godt kan lide, eller hvis man lige kunne lide det her råd, så kommer man sådan her. Så hvis der er nogen, der kan lide det, de hørte, så værsgo. Tak skal du have. Hvad hedder det? Lad mærke til det, at han brugte den måde at tale på. Det, som jeg vil prøve at vise, det er, at jeg kan få vist en eller anden ting. Den ting. There are people that are fighting, kill each other, but they also fight about money. That is away from the spirit world. We're affected by those floods in Indonesia. That's where they're making most of the components for your computers.
Isn't that something? Huh? So that's an effect. So we're obliged to think more and more as a global family beyond individual interests. 2,000 years ago, we read about this, the healer who was walking around, and we hear about leprosy as a symptom. Leprosy is something that affects leprosy, the skin. It eats away the face, and then people have to, And if we ask ourselves what kind of emotion does that imply, in your face, it implies shame or guilt, which is what we heard a lot about at the time. And now we've developed a whole different set of symptoms. We've developed AIDS and SARS and bird flu, and all of it is around the heart chakra and the respiratory system. So it's to bring our attention more and more to the area of the heart chakra. Okay, it's the process that we're going through. Now, in the individual evolution, it's as though there's a kind of membrane between the solar plexus chakra and the heart chakra. On the physical level, it would correspond to the diaphragm. And so movement from the solar plexus to the heart chakra can be either easy or difficult, depending upon all of the tendency to think beyond individual borders and to think more as a global family. And then within the European Union, there's something called the Schengen Accord. I'm sure you know what that's about. It's essentially borderless travel, where you don't have to show your passport. And in fact, lately Switzerland has even joined the Schengen Accord, even though it's not part of the European Union. So there are some parts of the world that have made this movement, and others that are still working on it. And we hear about the Arab Spring, for example. And it seems that in the autocratic countries of the Middle East, the people have had enough, and they don't want to be controlled anymore, and they're rather insisting on their sense of freedom. And so some of those countries have resolved the difficulties, and some of the others are still having a difficult time with it. As I say, it's an evolutionary process. Evolution is inevitable, but it's a way to understand what's happening. And at first we thought that was, well, it's an Arab thing, that's their problem. And then we look around and, hey, what is all this stuff about Occupy Wall Street now? Derfor kunne jeg danse. Og den fantasi er også altid til stor ulejlighed. Altid, når man mindst venter det. Kender I det? Ja. Halleluja, halleluja.